Hej, velkommen til et lille særafsnit her på min YouTube-kanal. Jeg har taget Natalie med. Yes. Yes, og vi har været ude på en lille spændende mission. Vi har været på Yarncrawl. Så måske kender man konceptet popcrawl, hvor man smutter fra den ene pophen til den anden og smager på lidt øl rundt omkring. Vi har smagt på garn. Kan vi sige det sådan? Og kan jeg bare kigget på garn. Kigget på garn. Det har vi. Og vi har været rundt ved alle de garnbutikker, vi kunne komme i tanke om, der var her i Esbjerg. Og vores formål var at finde noget, der matcher det her garn, som jeg købte på Fanø, og som jeg skal bruge til Stephen West's Mystery Knit Along, som starter lige om lidt her den 3. oktober. Og det har været et spændende projekt. Så vi har haft det her med, og vi har vist det frem til dem, som vi har mødt ude i de forskellige butikker, og de har prøvet at hjælpe os med at finde noget, der så passer til. Så det er det, I skal følge med og se her i dag, og så vender vi tilbage, når vi har været rundt i alle butikkerne. We'll be right back.
Nu har vi været på det første sted her på vores lille yarn crawl, og det var Esbjerg Garn. Og der var mange fine bud. Synes du, den er så lidt? Jo. Mange flotte farver. Men nu skal vi videre til det næste sted, og vi er spændte på, om vi også får lov til at filme der. Vi skal nemlig hen til Selfmade. Selfmade er jo en stofforretning, men de har også en garnafdeling. Så nu skal vi så lige se, om bilen foran er skidt at køre. Det gør vi nu. Så ja, det glæder vi os til at se, hvordan det bliver. Om der også er nogle gode bud på noget der. Så følg med. Vi har været i Selfmade. Og der gik det. Godt, tror jeg. Ikke så mange bud. Ikke så mange bud. De havde faktisk meget tyk garn, ikke så meget tyndt garn af den her fingering weight. Perfekt til hækler. Perfekt til hækler, ja. Der var meget bomuldsgarn, og der var også noget med akryl, men meget lidt merinogarn i den der helt tynde. Så altså, vi har fundet nogle få bud, men ikke så meget. Men de var meget søde, og vi snakkede med dem, og de gjorde os også opmærksom på, at der er en butik mere, som jo hedder Louis Louis, som jeg havde glemt alt om. Den har desværre lukket nu, ellers så vi vil lige have nået den også. Men føljetongen fortsætter en anden dag.
er vi på farten igen. Yes. Jubi. Vi skal videre på vores jerncrawl. Og det er lørdag i dag. Og hvordan var vejret i går? Virkelig vildt. Virkelig vildt. Virkelig meget vand. Virkelig meget vand. Og vi har for første gang nogensinde fået oversvømmet vores baghave. Det har vi aldrig prøvet før i de 10 år, vi har boet der. Så det er lidt vildt. Men alt er godt. Der er ingen skade sket. Og vi er klar til en rigtig hygge garntur i dag. Og vi skal jo videre rundt og se på de forskellige garnbutikker, der er her i Esbjerg. Og vi er nået til, skal jeg lige vise jer her, Louis Louis. Og lige om et øjeblik, så åbner den, så vi håber, vi kan nå alle de sidste butikker, som vi mangler i dag. Så vi kan få et rigtig godt overblik over, hvad er det for nogle butikker, der er, og hvad kan man få. Og ikke mindst, hvad passer til mit garn, for jeg skal jo have købt det til det her sjal. Og det er jo allerede lige om lidt, det starter. Så ja, hæng på. Vi glæder os til at vise jer alle de her butikker. Så har vi været i Louis Louis, og det var fedt. Det var en god butik, og jeg tror, det er måske 2 år siden, jeg har været der sidst. Og der er sket helt vildt meget. Der er kommet meget mere garn og meget mere tilbehør, og det er altså virkelig et sted, der er værd at tage hen. Og i øvrigt, så var der også rigtig god hjælp. Ja. Hun ved sandelig meget om det, hende derinde. Så det kan man roligt tage derhen, hvis man har brug for noget lækkert garn. Hvad faldt du over? Håndfarvet garn. Håndfarvet garn, ja. Det var noget med, det var hendes datter, ja, der havde
farvet noget sammen med hende, som så lå i butikken, man kunne købe. Det var rigtig fint. Mm. Men mange forskellige lækre ting, så nu skal vi videre til det næste sted. Kreativ Garn, og det var bare så hyggeligt. Og en mega fin butik. Et lille bitte sted, og med en masse gode afkroge og forskellige ting. Og det er ligesom, om der er noget, der er hoppet med dig. Ja. Ups, der kom lige noget garn med. Ja. Yeah. Kan du lige vise, hvad der er, nemlig. Lækkert garn. Ja. Yeah. Ja. Og hvad, du så noget derinde? Ja, jeg så en hue, der var lavet af det her. Der var en anden farve. Mm-hmm. Men jeg skulle også bare have en hue i det her. Yes. Så det kom med. Den var strikket, den du så. Men ja, den var godt nok strikket, men den skal hækles. Ja, nemlig. Men som vi lige snakkede om, så var det her bare en rigtig god oplevelse i Kreativ Garn. Hun var mega sød, og hun vidste en hel masse om alt muligt. Og det var virkelig hyggeligt. Hun har jo en webshop, som er det, hun mest gør. Og så har hun de her få dage, hun så har åbent i den her lille baggrusbutik. Men dejligt sted. Tag endelig derhen. Nu skal vi videre. Yay. Hvor skal vi hen? Fly.
Flittig Lise. Flittig Lise, ja. Og den kender vi, fordi der har vi været mange gange. Så nu skal vi ind og prøve at have nogle lidt andre øjne på tingene. Få filmet lidt og få snakket lidt med dem. Så vi må se, hvad de har bud til det her projekt. Vi har været i Flittig Lise, og de havde lidt travlt i dag, så der var ikke lige så meget tid til at hænge ud med os og finde garn. Så vi fandt selv lidt, og der er også nogle rigtig fine bud derinde. Men det er jo en fin butik med meget fint garn og også nogen, der kan hjælpe os. Men ikke lige så meget overskud til det i dag, tror jeg. Men nu vil vi ud og have lidt frokost og se, om der er mere, vi skal ud og se. Thank you.
velkommen tilbage. Så har vi simpelthen været en tur hele vejen rundt i Esbjerg, yes. Og I har været med. Det har været en god tur. Ja, det har været mega hyggeligt. Vi var afsted over 2 dage. Vi nåede 2 butikker i tirsdags, og så har vi så nået 3 butikker i dag. Så 5 butikker kunne det blive til af gamle butikker, vi kunne komme i tanke om. Yeah. Så kan man sige, at ud over det, så er der jo også Søstrene Grene. Grene, Netto, Bilka, alle mulige andre steder, hvor man kan købe garn. Men vi gik ligesom efter de butikker, hvor man kunne få hjælp, ja, få noget vejledning, og også måske som har et lidt særligt udvalg og nogle mærker, man ikke bare lige sådan finder ellers. Ja, så jeg har jo skulle tage en stor beslutning. Ja. Og det har været svært faktisk, fordi der var virkelig mange gode bud, synes jeg, rundt i de forskellige butikker. Men vi har en vinder. Og det blev Louis Louis, som kom med den farve, som jeg bare synes, både farve og kvalitet, som jeg synes var bedst. Nu skal I bare se. Det er lige denne her lilla. Så det blev ikke blå, skal jeg skynde mig at sige, for det var jo ellers lidt en ting. Yeah. Men vi prøver lige at gøre sådan her. De ser flotte sammen. De er så fine sammen. Og der er jo det fineste farvespil. Det er jo så den, der hedder, nu fik jeg den på hovedet, sådan her. Cool Wool Baby. Køb de Louis Louis. Og vi må hellere sige reklame, fordi det er jo lidt noget reklame noget det her. Selvom jeg ikke som sådan har blevet betalt, og jeg har jo selv betalt for garnet. Yeah. Men jeg får jo alligevel nævnt alle de her navne. Men det vil vi også gerne, fordi det er dejligt at kan hjælpe hinanden rundt i forskellige steder. Og jeg har selvfølgelig købt 4 nøgler, så jeg har nok til at spare til det samme som de her 2 fede, jeg har. Så sådan 4 lækre skønheder. Og så sammen med det her, det bliver jo simpelthen... Det er fantastisk. Det bliver så fint. Ja. Og du fik jo også købt noget, og vi har vist det lidt frem. Ja. Men nu er du sådan, jeg er sådan rigtig begyndt nu. Ja. Ja. Og hvad var det, du ville lave en hue af det? Ja, en hue. Og du er bare gået i gang? Ja. Ikke nogen opskrift, det er bare hovedet. Det er bare hovedet. Men det er jo også til hovedet, så det passer sammen. Men det er noget af et tyk garn, må man sige. Ja. Altså der står jo, var det pin 10? Ja, til strikke. Og du sidder også på en 10'er nu. En hækle 0-10. Ja. Men en ordentlig... Den er altså står sådan en hæklig noget. Ja. Det er spændende. Men det går stærkt, kan man sige, når det er den tykkelse der. Det er lidt noget andet med det her småtteri her. Ja. Jeg skal i gang med noget pin 3, eller hvad det bliver. Så må vi jo se. Jeg glæder mig sådan. Men det var jo lidt sådan en anbefaling af alle de her 5 garnbutikker. Og jeg vil sige, på hver deres måde, så har de jo deres plads her i byen, synes jeg. Der er lidt forskelligt med prisklasser og mærker og altså også lidt i forhold til den service, man får de forskellige steder og sådan, hvor personligt det lige måske bliver, og hvor sådan, hvad kalder man det, sådan en stor butik, altså hvis vi tager... om det er en lille eller stor. Ja, om det er en lille eller en stor butik, nu havde vi Selfmade, ikke også, som jo er en stor forretning, og de havde så ikke lige så mange... Garnudvalg. Jo, altså de havde jo egentlig et stort garnudvalg, men de havde ikke så meget i den her tykkelse, den her tynde tykkelse. Og hvad havde vi mere? Jamen så havde vi jo for eksempel Kreativ Garn, som jo bare var den hyggeligste lille butik. Så hyggeligt. Og hun var bare så sød, hende der skulle hjælpe os derinde og havde mange gode idéer og vidste en hel masse om alle mulige ting. Det har vi allerede været lidt inde på, men altså, ja, det har været virkelig spændende og sjovt at tage rundt til alle de her butikker. Så det kan jeg kun anbefale, der hvor du nu bor, et eller andet sted, tage ud og besøge alle dine gamle butikker, og få fundet ud af, hvad er der egentlig derude. Der er i hvert fald flere, som jeg ikke sådan lige havde besøgt for nylig, for eksempel Louis Louis havde jeg ikke været i et par år, og Kreativ Garn havde jeg jo slet ikke vidst, fandtes. Så, så det er meget godt at blive oplyst lidt. Det tror jeg simpelthen, det var det. Jeg håber, I er nødt i videoen, og husk at like og subscribe og alt det der. Find mig på Instagram under Anja Strikkelykke, og så ses vi igen snart til et mere almindeligt afsnit. Hej hej! Hej.